Christine her, som hun siger, at vi skal ned og, og løbe, eller i hvert fald prøve på det. Det er dagen efter AL Cup, så jeg er stadig monstrøm. Men Christine, hun skulle ned og stå på CrossFit en halv time, så spurgte hun, om jeg ikke ville med. Så tænkte jeg, jo, så kan jeg lige få prøvet kroppen af. Så tas på ryggen, og afsted med os. Inden vi skal op og løbe, så skal vi lige hente en bog, så det er det, vi er i gang med nu. Og så har Kirstine lovet mig en kardemommesnur, det er sådan set der, hvor jeg har taget med i første omgang. Og så blev løb proppet på sådan bagefter. Det er godt nok verdens mindste bibliotek, men altså det er... Der var åbenbart her, man kunne bestille bogen til. Okay, for lang tid siden, man har haft nogle ting her, altså der. Altså sådan nogle penalhus-ting, altså viskelæder, det her, det var jo fra dengang, jeg gik i altså 6. klasse, altså det var fuldstændig det samme, viskelæder. Nu har jeg ikke længere brug for et penalhus, altså. Det var altså bogen, vi var inde og hente. Det lyder kedeligt. Og det er selvfølgelig Holmens Bageri, vi skal ind og have en lille kardemommesnure. Det er jo energi, man kan enten tage en kardemommesnure, eller man kan tage Pure Powers Energy Snacks, så i dag der bliver det altså en kardemommesnure. Der er jo ikke nogen. Så må det blive sådan en der. En kanelsnegl, ja. Se lige, hvor dejlig saftig den er, altså. Og ja, hvis du er nysgerrig, så spiste jeg hele kanelsneglen på under 20 sekunder. Den var mega god. Jeg er klar til at løbe en halv time og lige teste kroppen af. Så det var også derfor, jeg gjorde det, fordi jeg ikke skal løbe længere. Så går det nok lige. Man kan sige selv, hvis jeg fik sidestik, så ville jeg godt kunne løbe en halv time. Vi er lige henne på, eller ved Tvillingegården og kigge på lejlighed. Vi har fået et tilbud, så det skal vi lige se på bare udenfor. Det var bare for sjov. Nummer 11, det er her. Og hvad nummer er det så? Lige der. I stuen. Eller første hedder det. Og så ligger metroen lige der, så det er super dejligt, når vi skal ud og rejse. Og man kan sige, at Kirstine rejser jo alligevel en del. I hvert fald nok en 6-7-8 gange på et år, hvis ikke mere. Så det er meget handy at bo ved siden af en metro. Apropos ferie, så skal vi jo snart afsted igen. Fuerteventura, here we come. Vi skal også en tur til Rom, så der er lidt planlagt. Og Paris og sådan noget. Nu ser vi, I skal nok komme med på det hele. Nu skal vi op i fitness, så jeg tænker bare, vi ses deroppe. Vi fik lige et smugkig ind i går, og det er altså herinde, og der er lidt af hvert over lige herhenne. Der er en elevator lige op til. Og man kan sige, at en elevator er meget handy, når man skal have en barnevogn midt op. Og det gælder altså om at tænke langt. Så er vi altså, jeg skal bare finde et løbebånd. Vi er altså i fitness, og så er vi kommet op, og jeg har fundet et løbebånd. Planen er bare, at det skal gå forholdsvis roligt for sig, ikke noget voldsomt. Så ser vi, om jeg kommer igennem en halv time. Men det er ikke stadigvæk sådan rigtigt. Vi er hoppet op på Lindevang Kro og sidder med Daniel for en lille øl, mens Bandini og Marley de hygger sig. Det var dejligt at løbe en lille tur. Jeg smider også lige et billede af træningen her. Jeg tror egentlig bare, vi drikker ud, og så hopper vi stille og roligt hjemad. Det er jo en hverdag. Men vi gentager helt sikkert succesen en weekend eller et eller andet, tænker jeg. Men Daniel er faktisk en, vi mødte ham egentlig med hunden, og så nu er det... Ja, jeg var lidt creepy at spørge om hans telefonnummer. Det er jo ikke fordi vi dater, vel, men... måske lidt. Det, nu ser vi. Men uanset hvad, så tusind tak fordi I så med. Husk selvfølgelig like og subscribe, og så ses vi i morgen. Nu kan jeg godt love, at jeg er løbende igen. Heldigvis. Det var lidt en hård træning, men i morgen det bliver roligt. Så vi ses.